get the meat. Så er savalerne og surikaterne kommet fra Holland af AAP. De er lige ankommet til Rescue Zoo. Man skulle tro, at folk snart havde lært det, men nu er den gal igen. Vi har ulovlige, eksotiske, store, farlige kattedyr, som er blevet holdt som kæledyr, som er på vej her til Rescue Zoo. Vi er ved at lave det sidste tjek herude i udendørsanlægget, bare for at være helt sikker på, at der ikke skulle være nogen steder, der skulle repareres, inden der kommer nye dyr ind i anlægget. Og indtil videre ser det rigtig fint ud. Vi er lige ved at få gjort bassinet rent, lappet nogle små huller, som kommer i sådan noget blødt net over tid, så vi tjekker det jo dagligt hegnet, men vi er rimelig godt med nu. Efter sommerferien, der bygger vi et helt nyt anlæg til savalerne, hvor det her bliver revet ned. Vi har lige bygget de sidste par år 18 nye anlæg her i Rescue Zoo, og savalerne var faktisk det næste på listen over et, der skulle rives ned og bygges op igen til et helt nyt anlæg. Men problemet med rescue-dyr, det er, de kan ikke vente. Vi går jo ikke ud og vælger de dyr, vi godt kunne tænke os. Nej, dyrene, de har brug for et nyt og blivende hjem, og så bliver man bare nødt til at handle. Og anlægget fejler ikke noget. Vi vil bare gerne bygge et nyt, og vi bygger gerne i naturmaterialer, og de holder jo ikke for evigt. Mit navn, det er Nico, og det her, det er Danmarks første og eneste Zoo Rescue Center for eksotiske dyr i nød. Vi tager altså eksotiske rescue-dyr, som har haft et hårdt liv. Dyrene, de kan komme fra mange forskellige steder. Det kan være dyr, der kommer fra kosmetikindustrien eller medicinalindustrien, hvor de er blevet brugt til dyreforsøg. Det kan være ulovlige eksotiske kæledyr, som er blevet tvangsfjernet, eller anonyme, som har fået fat i ulovlige eksotiske kæledyr, og så finder ud af, at det måske ikke er verdens bedste idé at have for eksempel en karakal i deres stue. Kaja, hun blev sat ud på vores parkeringsplads her for et par år siden, da man netop fandt ud af, at det måske ikke var så smart at have hende hjemme i stuen. Men dyrene, de kan komme fra mange forskellige skæbner af, og de kommer fra hele Europa. Det er et stigende problem, at vi ser, at mange får fat i de her ulovlige eksotiske kæledyr. Problemet med ulovlige eksotiske kæledyr i private hjem er stort, og det vokser. På sociale medier ser man måske en saval ligge i en sofa, en lille abe med ble på, eller en papegøje, der siger noget sjovt. Det ser sødt og nuttet ud i en kort video, men man ser sjældent hele virkeligheden bagved. Man ser ikke, hvor meget plads de her dyr virkeligheden har brug for, hvad det kræver for at fodre dem korrekt, hvor voldsomt eller støjende eller destruktive de kan blive. Og man glemmer, at den her fase, hvor dyrene er små og dyrebørn, den går over, og så har man lige pludselig et kønsmodent, aggressivt og lugtende dyr i sin lejlighed. Mange mennesker sætter sig ganske enkelt slet ikke ind i ordentligt, hvad det kræver at passe de her dyr. Men selv hvis man læser op og forbereder sig så godt man kan, så ændrer det bare ikke på, at mange af de her dyr, som for eksempel en saval, ikke hører hjemme i en dagligstue. På verdensplan holdes hundredvis af millioner af vilde dyr som eksotiske kæledyr. En del af handlen foregår lovligt, mens en anden del foregår gennem smugling, falske papir og organiseret kriminalitet. Den ulovlige handel med vilde dyr vurderes til at være milliarder hver evig eneste år. Og sociale medier er med til at gøre problemet større. Når et vildt dyr bliver vist som sødt, tamt og nemt at holde, skaber det efterspørgsel. Men bag den ene søde video kan der gemme sig dyr, som er blevet taget fra deres mor, transporteret under forfærdelige forhold eller opdrættet alene for at blive solgt som kæledyr. Alt for ofte så ender historierne med dyrene på samme måde. Dyrene er blevet for krævende, de lugter for meget, de er for voldsomme, aggressive eller ganske enkelt ikke ønsket mere efter den første, spænding i at have de her dyr er overstået. Det er netop nogle af de skæbner, som vi møder her i Rescue Zoo hver evig eneste dag. Mange af de omkring 600 eksotiske dyr, som har fået et permanent og blivende hjem hos os, de kommer fra privat dyrehold, hvor det enten har været ulovlige eksotiske kæledyr, hvor de senere er blevet konfiskeret. Generelle eksotiske kæledyr, hvor man ikke har tænkt over, at for eksempel en papegøje kan blive 70 år gammel.
Og ens liv, det ændrer sig. Det er jo ikke alle dyrene, der har haft et dårligt liv, eller et hårdt liv, men det ændrer stadig ikke på, at mange af de her dyr, de ender i situationer, på grund af, at vi mennesker har haft dem, eller prøvet at have dem som kæledyr. Og mange af de her eksotiske dyr egner sig ikke til at være kæledyr på nogen som helst måde. I dag, der skal vi altså møde 2 nye eksotiske rescue-dyr, Bakari og Cheetah, som er 2 servaler, der kommer i dag her i Rescue Zoo. Nå, lad mig prøve at se. De 2 servaler har fået nogle informationer omkring dem, og det er en, der hedder Bakari, og en, der hedder Cheetah. Og Bakari, han er cirka 3 år gammel, og han kom til AAP i april 2025. Og han blev taget, da han krydsede den tyske grænse, da de ikke havde de rigtige papir på ham, så det vil sige, at han blev konfiskeret. Og Cheetah, hun er omkring 3 år gammel, og hun kom til AAP i september 25, og hun havde boet som et kæledyr, men grundet aggressioner, sjovt nok, følte de, at det var farligt over for hunden og over for deres børn, og hun boede derfor rigtig, rigtig tit, hvor hun var lukket inde i et bur. Og det er så derfor, at AAP i Holland, de har overtaget dem. Det er jo så et transitsted, og så ringer de op til sådan nogen som os, som er et blivende hjem, Rescue Center her i Odsherred. Og vi har så sagt ja til at give dem et nyt hjem, og vi har et anlæg til dem, hvor der er plads til dem begge 2. Så det bliver rigtig, rigtig spændende. Hej, Leo. Hi, Og ja, og hej. Jan. Hej, Jan. I think I'm going into the fridge and get the meat before you are letting them out. Maybe I can have a peek first. We'll open and look up. Let me... There's no hopes of it. Oh, Yeah, that one. and there. In det? Yes. Okay. Misschien iets verder, dan kunnen we er langs lopen met Jan. Nicolai, vi har lukket nok i bunden. Så det er den der. Må jeg få den? Ja, Hvad er det for en, du siger? Nu skal jeg den lige der, ikke? The locks are open, dus you can take them off. Okay. Vi har taget låsen af i bunden. Ja. Så nu er det eneste, der sidder sådan en løs en her. Den kan vi lige så godt tage ud. Men hvad med den her? Den skal jo så klemmes åbnes. åben. Ja. Så den her er ligegyldig. Ja, den er lige. Okay. Den kan vi lige så godt tage ud. Okay. Okay. Så. Jeg må bare lige se, om den her er god nok. Yes. Ja. Så. Okay. Just going out and eat. Sorry. Hey. That is closed and that is closed. Ej, der var en, der var sulten. Det er et godt tegn. Han begynder at spise lige med det samme. De sagde, at han var meget sur på hele turen. Men det er der jo ikke noget at sige til. So baby. Whoa. It's a big one. A little bit bigger. Yeah, I was about to say, you said that was the big one? Yeah, Oh. they told me at
at AAP, Barbara, that he was actually very big when he was arrived. Og hun spiser og spiser og spiser. Yeah, she's very hungry. That's a good sign. Yeah, not too stressed. Yeah. But it makes sense because I think the female was the one that was used to a family Yeah. and being inside a house. So it makes sense if she's a little more calm. Okay. Yeah, I think it's very good that they are separated and they need Yeah. a night inside here. Yeah. And we close the light and the water is there and the water is there. Good. Første nat gik utrolig fint med de to servaler. Jeg skal nu til at have et møde med en af vores dyrepasser, Nicolo, omkring startprocessen i at få de her nye servaler ind i Rescue Zoo. Okay. Okay. Bakari og Cheetah, det er nu dagen efter, og vi skal lige snakke lidt omkring sådan startforløbet med de to. Det første, som jeg altid vil sige, det er, man skal passe på, at man ikke bare kører over på sine normale rutiner, fordi det er helt nye dyr, det her, og de kommer til at agere anderledes, og har anderledes adfærd, anderledes personlighed, anderledes baggrunden, og det skal vi tage højde for. Så det er bare vigtigt, at man passer jo mange dyr på en dag som dyrepasser, og man kører jo en vis rutine, og så kan man måske synes, man er helt vant til at passe servaler, men nu er der altså kommet 2 nye individer ind, som man skal være sikker på, at man får lært deres personligheder, hvad de godt kan lide, hvad de ikke kan lide, hvad de kunne være bange for, noget der giver dem dårlig mave og andet, så vi bare er ekstra ops på alle de her ting. Bakari, han er hoppet derop. Han blev taget, da de var ved at køre over en grænse med ham, så han blev konfiskeret som ulovlig kæledyr. Og han er meget aggressiv, kan man vist roligt sige. Og Cheetah, hun har været vant til at bo i en familie, hvor hun, der var både børn og hunde og andet, og det kan vi jo hurtigt blive enige om, at det er spændende at vælge at have en serval sammen med sine børn og hund og andet. Men det er jo så ikke vores, kan man sige, job i at dømme det. Vores job er at give dyrene et nyt og godt liv. Men hun er ekstremt præget på mennesker, og vores job blev så ikke til at lave hende til et kæledyr igen. Det er til at skifte ud med noget mere positiv adfærd. Men hun har jo været, eller positiv kontakt kan man sige, men hun har været rigtig vant til at have rigtig meget kontakt for mennesker. Så man skal jo heller ikke tage alting væk fra hende, forstået på den måde, at vi skal ikke sidde og nus med hende, men hun skal have et godt forhold til os. Og det bliver noget med positiv adfærdstræning, som når dyrene kommer hen om morgenen og får for eksempel et lille stykke kød, så vi kan tjekke mund og øjne og poter og andet. Men der er en ting, jeg gerne lige vil have, at du skal være opmærksom på. Hvis du prøver at kigge på hende, så kan du måske se, at hendes gang er en lille smule sjov. Og du sagde før, at hun ser sådan helt elegant og feminin ud, sådan. Men hvis du lægger mærke til det, og det er jo det, som vi mennesker har sådan lidt en tendens til. Det var faktisk lidt det samme eksempel før. Vi så en påfugl, der lå ude på siden, og så har vi sådan en menneskelig tilgang, hvor vi tænker, ej, det ser da sjovt ud, eller sødt ud, den ligger sådan. Men der skal vores dyrepasserhjerner jo være, er der noget galt, for den gør noget unormalt. Så hvis du ser der hendes gang, den er sådan lidt sjov. Hun er ligesom sådan lidt stivbenet. Det ligner næsten, hun skøjter lidt afsted. Og AAP, de har faktisk haft hende undersøgt og røntgenfotograferet og andet. Mener jeg det var, eller også var de tidligere ejere. Jeg tror det var AAP. Og der er umiddelbart ikke noget sådan galt, som gør, at hun skulle gå og have smerter eller andet. Hun er bare bygget sådan. Min hund Gorm, han går også sådan lidt sjovt i hofterne. Store dyr og lange lemmer, men det er noget, vi skal være opmærksom på, fordi det er sådan en lille smule unormal gang. Hun går sådan en lille smule stivbenet også på forbenene, og bagbenene som sagt er sådan lidt, det ligner næsten meget elegant, at hun skøjter rundt, ikke? Det vi kommer til at gøre med hensyn til fodring, det er, at vi opdeler dem. Og det vil sige, de blev sat sammen i AAP, de kom med en måneds mellemrum nede hos AAP. Men
og det går fint, når de går sammen, men de separerer dem også, når de spiser. Og vores erfaring er også, at selvom dyr, der kan godt sammen af den her type mere aggressive rovdyr med en masse instinkter, så når der er noget med mad involveret, eller en ny situation som et helt nyt sted, der skal vi være ekstra opmærksomme på, at der kan de godt komme til at lange ud efter hinanden. Så vi separerer dem, når de skal spise, og jeg vil også sige, at vi i starten i hvert fald måske, vi ser lige, hvordan det går, men eventuelt separerer dem, når de skal sove. Så det er startting. Nu har vi fået tjekket udanlægget, og så starter vi med at give Cheetah hendes mad udenfor. Fordi Bakari, han ligger og gemmer sig heroppe under. Han virker ikke som om, at han måske har det samme mod på at komme ud og se mennesker lige nu. Så vi lader ham være inde og spise først, så han ligesom kan få mest ro. Og Cheetah, hun er bare klar. Hun er helt rolig, og hun er helt klar. Så vi lader hende komme ud. Nu har vi gjort udanlægget klar til dem. Så. Tusind tak, fordi du ser med. Jeg håber, du synes, det var spændende at høre mere omkring vores arbejde som Danmarks første og eneste Zoo Rescue Center for eksotiske dyr i nød. Hvis du kunne tænke dig at besøge os, så er det højsæson lige nu. Vi har åben. rescuezoo.dk kan du læse mere. Og man skal huske, at det er jo ikke en traditionel turistorienteret oplevelse. Det er dyrene og individerne, der er i fokus. Men du kan læse og se meget mere om det her på YouTube eller vores hjemmeside. Det var Nico her. Jeg håber, du vil subscribe, og vi ses igen i Rescue Zoo eller her på YouTube. Hej alle sammen.